starter vi med at filme. Jeg må ikke holde telefonen. Det er iskoldt. Ja. Tænk, du var nede ved hangaren. Det er mega sygt. Det er mega sjovt at klatre. Prøv at stå lige så stille, Jasmin, så svømmer de garanteret rundt om vinden på dig. Det er mega fedt at stå og kigge ned. Jeg må ikke holde telefonen her, så kan jeg prøve. Ja. Ja, når vi filmer bare lige lidt mere, ikke også? Så har vi set Jasmin. Det er mega fedt. Det var lidt ulækkert, når jeg tænker på de her pøller. Ja. Jeg tror, jeg går op igen. Prøv lige at vente lidt, Jasmin.